Det her er Anton. Anton kan nogle gange blive så vred, at han kommer til at slå sine pædagoger og også de andre børn. Pædagogerne kan nogle gange se, hvad der trigger hans vrede, men andre gange er det som om, at det bare sker ud af det blå. Vreden kan nogle gange blive så stor og slagene så voldsomme, at pædagogen simpelthen ikke ved, hvad han eller hun skal stille op. Og det kan efterlade vedkommende med en stor følelse af kontroltab og afmagt. Det, der så ofte sker, det er, at pædagogen skælder ud, fordi det er det, der umiddelbart føles rigtigst i situationen, og det er måske også det, pædagogen ser hos sine kollegaer. Og det virker også til en vis grad over for nogle børn at irettesætte, men det virker sjældent over for den her gruppe børn, som igen og igen slår, og som ofte har noget med i bagagen hjemmefra eller andre steder fra, som vi ikke lige får øje på. Problemet er, at alle de her ord, og kan du ikke lade være, og hold nu op, og kan du ikke se, hvor ondt det gør, rammer ind i den her del af hjernen, som er den senest udviklede del af hjernen. Og fordi barnet er så lille, er den her del af hjernen næsten slet ikke udviklet endnu, og den smule, der er udviklet, den er ikke aktiv, når barnet slår. Det er som om den sover lidt og ikke hører efter, når pædagogen siger alle de her ord. Det er den her del af hjernen, pædagogens ord og udskæld henvender sig til. Men det er faktisk den her del af hjernen, der er aktiv, når barnet slår. Det er også den del af hjernen, man kalder krybdyrhjernen. Det er også her, vores alarmcenter sidder, lidt populært sagt. Og det er det, som kan blive aktiveret, hvis barnet føler sig udsat eller bange. Når man bare skælder barnet ud, så kommer man til at glemme alle de her processer, de ting, der sker op i hjernen. Fordi når man skælder ud, går man ud fra, at barnet med vilje og med sin logik kan styre udenom de her instinktive processer og lade være med at slå, hvis det bare forstår, at det er en ugerning at slå. Men i virkeligheden giver det bedre mening at holde fast i, hvad det egentlig er, der sker, at det er et alarmberedskab, der går i gang ofte, og det er det, der gør, at barnet helt instinktivt begynder at slå. Og derfor giver det mening at være nysgerrig på at finde ud af, hvad er det, der kan trigge det her alarmberedskab, og den her del af hjernen, som er så svær at nå med ord og logik. Det kan der være rigtig mange gode grunde til, men det virker som om, at de her 3 grunde er nogle af de mest centrale. Den første grund er det her med sansestimuli. Altså hvis der sker for meget omkring barnet rent visuelt, eller hvis der er for meget lyd, det skal forholde sig til, eller hvis de andre børn eller voksne kommer for tæt på eller dumper ind i barnet. Den anden gode grund kan være det her med, at den voksne måske kommer til at have en for konfronterende tilgang over for barnet. Man kan måske komme til at kræve, kig mig i øjnene, når jeg taler til dig, eller i krav kom for tæt på at virke for bombastisk. Og nogle af de her børn vil have nogle tidligere erfaringer med en forælder, der er for frembrusende eller troende i nogle af de her situationer. Og derfor så bliver barnets alarmberedskab aktiveret, fordi at det har oplevet en situation, der har mindet om den her, og den har været ubehagelig. Den tredje gode grund har afsæt i det her med, at alle børn fødes med behovet for at være koblet til andre mennesker og have oplevelsen af, at der er en tryg base, et sted, jeg har helle, så jeg kan udforske verden trygt. Men det er langt fra alle børn, der er så heldige at have den her oplevede tryghed med hjemmefra. Og derfor bliver det endnu vigtigere, at barnet kan etablere den med pædagogen. Men det kan man hurtigt glemme, og der sker mange skift og aktiviteter i løbet af dagen, der gør, at det er svært at have fokus på de her ting. Jeg har også hørt sætninger som, at børnene ikke må knytte sig for meget til enkelte pædagoger, fordi det bliver for sårbart, hvis den pædagog bliver syg eller går på barsel eller noget i den stil. Men det er faktisk farligt, hvis barnet har oplevelsen af, at det ikke har et helle eller en primær relation, det kan læne sig op ad. Og det i sig selv kan faktisk være nok til, at barnets alarmberedskab går i gang. Fordi hvem har min ryg, og hvor er mit relationelle helle? Og så er der lidt en fjerde grund, som falder lidt uden for kategori, men som ligger ligesom nedenunder og spiller med og forstærker nogle af de 3 andre faktorer, jeg lige har nævnt. Den fjerde faktor handler om barnets grundfølelser. For det er jo ofte en meget, meget stor vrede eller frustration, der giver barnet anledning til at slå. Og det er der en god grund til, fordi mange af de her grundfølelser i barnet, har barnet tidligere oplevet at blive mødt forkert. Måske de er blevet forklejnet eller spejlet forkert. Og derfor er der gået rod i grundfølelserne. Og hvis følelserne aldrig er blevet mødt rigtigt og reguleret relevant af barnets omsorgspersoner, jamen så er de lige så store og vulkanagtige, som vi ser hos det spæde barn. Barnet har altså brug for at opleve, at de her følelser er okay at have, selvom de er store og grimme. Men barnet har også brug for at mærke, at den voksne vil hjælpe med at regulere de her kæmpe store kræfter i barnet. Her er der så 4 ting, man kan gøre, som kan være med til at forebygge nogle af de her situationer, hvor barnet bliver meget udadreagerende. Det første, man kan være opmærksom på, det er, at barnet ikke overvældes af sansindtryk i løbet af dagen. For eksempel kan barnet have brug for nogle små opladninger og nogle små pauser, for eksempel i en hængekøje, man kan lukke lidt tæt. Eller det at sidde i en cirkestol med nogle hørebøffer og lige høre en lydbog et øjeblik.
Så kan nogle af de her sanseindtryk, barnet har taget ind, lige falde til ro i kroppen, før det kan modtage nye. Og det kan også være en vedvarende opmærksomhed, man har i løbet af dagen. For eksempel når vi holder samlinger eller spiser frokost. At barnet ikke sidder med fuld udsyn over hele børnegruppen, fordi det kan kræve alt for meget visuelt af barnet. Eller det kan være, at vi har noget rolig musik på, når vi spiser eller leger, fordi det tager lige toppen af lydindtrykkene på stuen. Den anden gode ting, man kan gøre, det er at undgå den her konfronterende tilgang til barnet, og i stedet bruge noget krudt på at forberede barnet, sådan, så det ved, hvad der skal ske om lidt, og det ved, hvad den voksne forventer af barnet. Der vil mange børn have glæde af, at de bliver hjulpet visuelt også, for eksempel at der er et billede af den aktivitet, vi skal til at gå i gang med, eller at man forbereder barnet ved at sige, når viseren står på 12, eller når sandet er løbet ud af timeglasset, eller når sangen er slut, så skal vi sådan og sådan, fordi så får barnet noget mere tid til at omstille sig. Og hvis barnet alligevel siger, det vil jeg ikke, og du kan rende op, så kan man give barnet en lille smule luft i kravet og lidt elastik, i stedet for at blive autoritær. Så kan man sige, okay, jeg spørger dig lige om 2 minutter, så kan det være, at du har lyst til at gå med mig. Her kan det være rigtig godt at lægge et lille legende element ind, og for eksempel sige, ja, jeg ved godt, du ikke vil med ud, men skulle vi lige prøve at se, hvem der kan løbe hurtigst ud i garderoben. Den tredje gode ting, man kan gøre, det er hele tiden at sikre sig, at barnet har oplevelsen af, at det har en tryg base. Altså et sted, det kan søge opladning og trøst og vejledning i de her situationer, som vil blive svære for barnet. Og det betyder, at når man går på toilettet, eller går hjem for i dag, eller hvad det nu er, holder pause, at man så siger, nu går jeg, og nu er det Gitte, der er her, hun skal nok passe godt på dig. Den fjerde ting handler om de her store, uorganiserede følelser, som barnet jo ofte har, og som man nemt kan komme til at lukke ned for, fordi de er så voldsomme, og de passer slet ikke til det at være et stort barn og sådan nogle ting. Men hvis vi bliver ved med at lukke ned for dem, så vil de blive ved med at være kaotiske, så der er kun én måde at gå til dem på, det er at se dem lige i øjnene sammen med barnet. Og det handler grundlæggende om at anerkende dem, spejle dem og regulere dem. At anerkende følelsen kan handle om at sige, ja, jeg forstår sørme godt, du er vred. Mens at spejlingen handler om at vise følelsen i eget ansigt, så barnet ser sin egen følelse spejlet i den voksnes ansigt og mimik og kropssprog. At regulere følelsen handler i bund og grund om at styre følelsen. Lidt ligesom hvis man holder en drage sammen med barnet, der har alt for meget vind under sejlene. Så det kan være at sige, ja, jeg forstår sørme godt, du er vred. Hvor er det også irriterende. Men vi slår ikke hinanden her i børnehaven. Men kom du herover til mig og slå ind i den her pude, og lad mig så se, hvad du kan. Eller, vi spytter ikke på gulvet her i børnehaven, men kom over i vasken, og så lad mig se dig lave en ordentlig herker. Og på den måde viser man ikke barnet, at det er okay at have den her adfærd, men man viser barnet, at det er okay at have den her følelse. Adfærden er bare et symptom på følelsen, og den vil jeg gerne hjælpe dig med at styre. På den her måde, så guider vi barnet gennem de her koloenormt store bølger, som barnets følelser vil opleve som. Og den voksne er på den måde det her fyrtårn, der står i brændingen og viser vejen. Og på den måde så er pædagogen altså både kærlig og omsorgsfuld, men samtidig meget ledende og styrende. Og på den måde regulerende over for barnet. Det er lige præcis det, barnet har brug for, og det, der kan forebygge ud af reaktioner i fremtiden. Og så vil nogen måske komme til at sidde og tænke, det var da en farlig masse ting at gøre over for et barn, der i bund og grund bare er usympatisk og har brug for at vide, hvad der er rigtig og forkert adfærd. Men hele humlen med det her er jo, at udskæld ikke virker, så havde vi ikke siddet i den her situation. Og så kan det oven i købet føles som et stort mundfuld at skulle gøre alle de her ting. Og det vil også opleves som krævende og et stort arbejde at skulle gå fra måske at praktisere en type pædagogisk praksis til en anden. Men efter man har stået i de her situationer nogle gange og begyndt at handle og tænke anderledes som både barnet i situationen og sig selv, så vil det forhåbentlig begynde at opleves som om, at de her ting begynder at ligge lige til højre benet. Og det vil forhåbentlig give en helt anden type ro og kontrol i situationen, og en glæde over at kunne se, at barnet begynder at udvikle sig anderledes og trives bedre. Hvis du vil vide mere og samtidig få nogle meget konkrete værktøjer til at kunne håndtere de her super svære situationer fra den pædagogiske hverdag, så har jeg skrevet en bog, der hedder Pædagogens Problemhåndbog. Måske er der noget i den, der kan hjælpe dig.